Bibzoom proudly presents Rising at Copenhell. Jeg er med Rising på Copenhell, og velkommen til Copenhell. Tak. Jeg har lige spillet her tidligere i dag. Hvordan gik det? Jamen, det gik fint. Det synes jeg også. Ja. Der var god stemning. Masser af mennesker. Ja. Jeg kunne godt tænke mig at tale lidt om jeres debutalbum. Kan I forklare lidt om tankerne bag det? Tankerne bag det? Ja. Altså, vi skriver nogle riffs, og det skal helst være tunge og melodiske og tunge. Og tunge. Og så skriver du nogle tekster til. Ja. Jeg skriver nogle ret alvorlige tekster. Ja, jeg har læst noget om, at det handler om noget med fortiden over for nutiden. Ja. Kan du uddybe det? Ja, sådan... hvordan vi forholder os til døden. Det er noget, zombierne kan bruge. Det er noget, zombierne kan bruge. Hvad så med fremtiden herfra? Hvad skal I som det næste step efter Copenhagen? Nu skal vi drikke rigtig mange øl. Ja. Jeg tror, Kroald skal spise nogle hotdogs. I har også været på, på en turné her. Ja, vi har været lidt rundt. Vi har lige været i Irland. I Irland? Så har vi været på en... Før det har vi været på en længere Europa-turné. Ja. Og så har vi været lidt rundt med The Candidate i Danmark. Er du vegetar? Ja. Ja, tak. Ja.